parade. Godt, og du får smilet frem. Det betyder en lille smule. Gør det altså, og det ser det. Godt der. Ja. Omstillingen. Vi skal se, om hesten den er stillet rigtigt, om den er rundet. Om den... Ja, godt, Frederik. 7. Det fik du også før. Så med i puljen, der har du altså en halv karakter mere end før. Det giver dig 7 for arbejdstraven. Går vi skråt igennem. Giver 7 igen, Frederik. Det er godt. Ja. Sådan, ja. Og lige over midten. Rigtigt. Så udvendig tøjle, indvendig bøjle rundt i den bue der. Og igen, læg en lille smule på i buen, og så skal dæmpe tempoet lidt inde på midten, så ser det lejende let og elegant ud. Og det skal ridningen jo se. Det er jo svært at få til at se lejende let og elegant ud. Det er svært at gå til ridning. Og jeg giver 7. Middeltrav. Godt igennem. Prøv at fyre den en lille smule mere af. Sæt den lidt mere af. Ja, og så tilbage igen. Godt der. 7,5. Det var bedre den her gang, Frederik. Og så stille og roligt ro i paraden. Helt roligt markeret. Ja, ikke den vej fremad. Vi skal den anden vej. 3, 4, 5, 6 og 7. Godt. Ja. Se. Før der fik du 6,5. Og der skulle den mere tilbage. Jeg giver dig 6,5 igen, selvom den gik lidt frem. Der er uro i paraden. Jeg giver dig 6,5 og skriver uro i paraden. Ja, nu kommer der en lille smule mere overtrædning, især på højre. Men jeg vil sige, at mekanikken bagi er, at den går lidt kort lang. Det vil sige, at den træder en lille smule mere op i højre side, end den træder over venstre side. Og det er lidt med skridtens kvalitet. Det vil sige, at den begrænser sig en lille smule. Den er lidt stram bagi. Jeg giver 6,5 for den skridt. Og skriver pas på kort lang. Og i det du slipper den, så kan man sige, at den egentlig gør det samme igen, men den bliver mere blød i bevægelsen. Den går også lidt mere over, og du får også vist holden lidt bedre. 6,5. Ja. Så kommer anspringet, hvor den skal ind og sætte sig. Hvad giver jeg? 7. Og halvbuen. Et 7-tal. Og jeg sidder selvfølgelig og tæller rytme og takter hele tiden. Jeg siger 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sådan kører det ind i mit hoved hele tiden. For at være sikker på, at du... Ja, det var lige på stregen, du klarede det der 7 og 7. Der var 4 trin, og der skal også være minimum 4 trin i overgangen. Okay. Og 7. Og 7,5. Sådan svævende for dig dernede. Det er efter du har galopperet, så svæver den over vandet, og så, ja, jeg kalder det, den danser over vandet. Det er dejligt at se, Frederik. 7,5 igen. Ja. Du ligger ret godt i øjeblikket, det er du godt klar over til. Så, tak for det. Se, det var bedre den her gang, Frederik. Du blev måske også lidt mere modig. Du blev mere fortrolig. Hvad er det, han vil have deroppe? Hvad er det, vi vil have? Og du gjorde det rigtig godt den her gang, synes jeg. Jeg ved ikke, hvordan du selv har det deroppe, men nu er det jo min bedømmelse af dig. Jeg giver 7,5 til sidst også. Og så er vi i forhold til forrige kritik, hvor jeg gik på 6,5 i gangarter. Det kan vi ikke gøre så meget ved. Den bliver stadigvæk 6,5. Jeg bliver også på 6,5 i spændstighed. Men efter givenhed og holdning, der går jeg måske op på 7-tallet.
Fordi at jeg synes faktisk, den ligger meget pænt for dig fortsæt, og den giver fint efter. Og så giver det 7 resten, det vil sige både i lydighed og også for rytteren. Ja, det var godt, Frederik. Så jeg vil sige pøj med din ridning, og du skal ud og starte nogle stævner, hvad du har været, kunne jeg forestille mig allerede. Og du har, der hvor du har lagt dit niveau i LA 1, 2 og måske også 3, det er der dit niveau ligger i øjeblikket. Og så bliver jeg tit spurgt om, på hvilket niveau dømmer du det så? Jamen om jeg dømmer LD-stævne, eller jeg dømmer E-stævne, A-stævne, eller B- eller C-stævne, det er fuldstændig lige meget. Det er der, du ligger. Der kan ikke laves den forskel i min terminologi. Så Frederik, du skal bare ud og starte nogle stævner her. Men det kan du nemlig. Ja, det var godt nok. Det glæder mig. Er det din egen hest? Ja? Har du selv lagt det i den, alt sammen? Har du selv reddet den op? Ej ja, det er jo så en gave også. Det er jo dejligt, at man selv har lagt det hele i den, ikke? Har du reddet pony før? Ja, okay. Ja, så har jeg nok også dømt dig som ponyrytter, eller på pony, kunne jeg forestille mig. Har jeg dømt dig før måske, Frederik? Nej, det har jeg ikke. Men Frederik, nu får du 2 kritikker med hjem, der står 1 og 2 på, det vil sige første og andet forsøg. Og så kunne jeg spørge sådan en som dig, nu er du ikke så gammel, men er det ridningens vej, vi skal? Eller? Det ved du ikke helt endnu. Men alle muligheder ligger jo også åbne. Og også det, der hedder træneruddannelsen, og berideruddannelsen er jo ved at blive lavet om, og der vil blive en hel masse, blandt andet ikke så langt herfra til i Korsør, der vil I kunne se, hvad den nye berideruddannelse går ud i og ind for og om. Det bliver vedtaget her på generalforsamlingen. Men det er en helt anden snak. Men vi har stadigvæk en berideruddannelse i Danmark, også efter repræsentationsmødet, helt sikker på. Ja, det var det, Frederik. Og hej med det hele. Nu har vi pause i noget tid, og hvis der er et spørgsmål, så er I selvfølgelig velkommen til at komme og snakke med mig. Jeg er her på stedet, og ellers så starter vi igen. Ja, vi starter nok først. Så. Ja.